Nå, er I klar til en historie mere fra mit liv som butiksansvarlig i en tøjbutik? Det er sommeren 2023, og jeg har kun været på arbejde i en lille times tid. Dørklokken lyder, og indtræder en person, jeg synes ser rimelig bekendt ud. Altså, hvis jeg ikke vidste bedre, så ligner det godt nok rapperen Uso, det der. Men den tvivl varede ikke længe, for lige bag ham stod han der. Min yndlingsrapper, siden jeg var 12 år gammel. Manden fra 8210 Aarhus V, Liam O'Connor, a.k.a. LOC. Prøv at høre, hvis der er nogle young kids, der ser med. Jeg var ung i nullerne, og det eneste, der var på min MP3-afspiller, det var Eminem, Linkin Park og LOC. Første gang, jeg stiftede bekendtskab med Liam, ja, vi er på fornavn nu, var i 2003. Jeg var lige kommet hjem fra skole, og jeg havde en aftale med mine forældre om, at hver dag, så skulle jeg tømme vores opvaskemaskine. Og til gengæld, så ville jeg få et fast beløb om måneden. En rimelig fair byttehandel, hvis jeg selv skal sige det. Og ude i vores køkken, der havde vi et lille bitte sort-hvid fjernsyn med antenne, som kun kunne tage DR1 og TV2. Og det her, det var før, at TV2 var en betalingskanal. Jeg får tændt for det lille fjernsyn, som allerede er sat til DR1, for jeg ved, at på det her tidspunkt, der er der Boogie TV. Et musikprogram, som viste de nyeste musikvideoer fra ind- og udland. Jeg går i gang med at tømme opvaskeren, imens det lille fjernsyn sikkert spiller In The Club med 50 Cent. Go, go, go shorty, it's your birthday. In The Club slutter, og Boogie-verden introducerer den næste sang. Jeg stopper op og går hen til fjernsynet. Hvem i alverden er det der? Jeg havde aldrig hørt rap på den der måde. Men det talte til mig, som ingen musik havde gjort før. Jeg kan ikke helt forklare det, men det var som om noget i mig faldt på plads. Som om jeg fandt noget af min identitet der. En lille sidenote, det er, at jeg fyldte 13 kort tid efter. Og jeg kan kun huske 2 gaver, jeg fik til den fødselsdag. 1, det var Pokémon Ruby til Game Boy Advance. 2, det var LOC med inkarneret på CD. Og kun få dage senere, så skulle min mor og jeg til USA for at besøge vores amerikanske side af familien. Og på den flyvetur, der lavede jeg kun 2 ting. Jeg spillede Pokémon Ruby til Game Boy, og ellers så lyttede jeg til LOC på min Discman. Nå, 20 år senere, og jeg står nu ansigt til ansigt med manden ham selv. Men som den pro-butiksansvarlige, jeg nu engang er, byder jeg dem velkommen, og hvis de har brug for hjælp, skal de endelig sige til. Uso svarer, at de bare kigger lidt, og jeg svarer, at de skal bare kigge løs. Det skal lige siges, at dagen forinden, der havde jeg lige læst, at Uso tidligere på året var faldet om med hjertestop i forbindelse med et løb, men gudskelov var blevet genoplevet. Hvis I kunne tænke jer at læse om, hvad der skete, så har Uso lavet et interview med Euroman, hvor han forklarer hele situationen, og det har jeg selvfølgelig linket i beskrivelsen. Imens de går og kigger, så kører min hjerne på højtryk. Jeg har virkelig svært ved at fatte, at min yndlingsrapper bare går rundt i min butik. Altså, manden jeg har været til flere koncerter med, der har stået over for flere tusind mennesker, og har fået folk til at synge i kor. Undskyld så, det var ikke sådan, det skulle gå. Han står nu kun 3 meter fra mig. På det her tidspunkt, der er der heller ikke andre mennesker i butikken, udover et par enkelte tyske turister. Og jeg er ret sikker på, de aner ikke, hvem LOC og Uso er. Efter lidt tid kan jeg godt fornemme, at de så småt er ved at forlade butikken. Okay Simon, det er nu eller aldrig. Den her chance får du højst sandsynligt aldrig igen. Jeg vender mig mod LOC, som på det her tidspunkt føles uendelig høj, da jeg kigger op på ham og siger: det er ikke for at være ham den irriterende fan, men jeg har lyttet til din musik lige siden inkarneret. Vil det være okay, hvis vi tog et billede? Og han svarer: fedt mand, selvfølgelig er det det. Jeg finder min telefon frem, men jeg kan næsten ikke gå ind i kameraet, fordi min hånd den ryster så meget. Men det lykkedes at få taget et billede, som ikke blev sløret. Jeg skynder mig at spørge Uso om det samme, og han var heldigvis også med på at få taget et billede. Så jeg vil bare sige, LOC, Uso, tusind tak. Altså, min dag kunne ikke have været bedre. Vi får sagt farvel, men lige så snart de er trådt ud af døren, kommer jeg i tanke om, jeg har et LOC-album liggende ude på lageret. Jeg kunne potentielt have fået en autograf. Ak ja, måske kommer der en chance på et andet tidspunkt. Resten af dagen er jeg ikke til at skyde igennem. Jeg ringer til min mor, for hun ved, hvad LOC har betydet for mig. Hun var med til min allerførste koncert med ham, så at kunne fortælle hende, hvad jeg lige havde oplevet, det var et meget wholesome øjeblik. Det var historien om dengang jeg mødte min yndlingsrapper. Har du et idol, og har du nogensinde været starstruck? Så er der ikke andet end at sige
Tak fordi du så med. Vi ses igen meget snart. Det Genfærd siger på gensyn.